det her med at stretche, det her med, at du skal ligesom tilpasse din adfærd, og noget tilpasning har du nemt ved, og det vil sige, så er elastik ikke særlig stramt, hvis du skal ned og være, eller op og være i-agtig, sådan entusiastisk og virkelig sådan, så er det ikke, fordi du ikke kan, så er det ikke, fordi du ikke kan, men du bruger bare mere mental energi på det, end en, der havde sit epicenter, eller sit plottepunkt i. Så nogle gange så bruger jeg tæppet, for folk op på tæppet, så stiller de sig der, hvor deres plottepunkt er, og så skal de prøve at bevæge sig hen i nogle andre retninger, så mærker de jo, når jeg prøver elastik. Så er der en eller anden, der står sådan stille, så står jeg her, eller hvad? Nej, altså i princippet, så vil jeg gøre sådan her, så vil jeg sætte det rundt om dig, sådan her, og så vil jeg sige, nu skal du være i-agtig, entusiastisk, og så skal du bevæge dig over på det felt der, og så kan man bare mærke, okay, nu strammer det. Det er svært at have lyst til at gå tilbage. Ja, nu strammer det, men det giver også samtidig sådan en visualisering af, at du kan jo godt. Ja, sådan, jeg kan lige gøre det i en halv dag, og så er jeg fucking træt eller sådan noget. Netop det samme er det eksempelvis med S-profilen, som, altså nu er jeg jo selv S-profil, så det med at skal tage konflikter. Ja. Det er ikke fordi, jeg ikke kan tage en konflikt, men jeg bruger ekstremt meget mental kraft på at forberede mig i forhold til den konfrontation, der kan ligge i det også. Og det vil sige, så bliver mit elastik mega stramt, hvor et folk, der ligger naturligt op i det her DDI-område, der er bare sådan, om vi har noget, vi snakker om, bum, så snakker vi om det. Altså der er ikke så meget, måske så meget, man går og overvejer sådan, og vægter ordene og virkelig tænker alle mulige scenarier igennem. Men det er så andre situationer, hvor dit elastik bliver stramt, ikke også? Så der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert, men de har bare forskellige forcer, og lige snart vi kommer væk fra det, der ligesom er vores naturlige habitat, desto mere energi bruger vi på det.